Hvem vælger du? Jeg vælger Karoline på grund af gulerodskagen i eftermiddags. Jeg har sagt 1000 gange til Sofie, at jeg ikke kan fordrage gulerodskager. Kaninerne spiser ikke min mad, og jeg spiser ikke deres. I dag tjekker der en ny fyr ind på Hell Hotel, og pigerne får en vaskemission. Vi må håbe, det ikke er en kong gulerod. Goddag, piger og fyre på Hell Hotel. Jeg er den nye fyr, som snart tjekker ind. Jeg hedder Wolfgang og kommer fra Aabenraa. I min fritid lytter jeg meget til operamusik. Jeg bryder mig bestemt ikke om at være underting. Jeg er det, man kalder en neurotiker. Jeg er en meget, meget sandro person og meget perfektionistisk og bryder mig ikke om tjuskemikler og tjuskedorter. Jeg glæder mig utrolig meget til at møde jer, og det bliver spændende. Hold da op, hvor... Det lyder godt nok strange. Altså, ud fra introradioen lyder Wolfgang sådan lidt kedelig og sådan lidt outdated. Gud, ham der Wolfgang. Det er fandme en katastrofe. Skal du, eller? Mission. Hej piger. I dag tjekker en ny fyr ind på Hell Hotel. Missionen består i, at de skal overbevise den nye fyr om at lægge sig i underkøjen. Under Alko-Johns overkøje. Held og lykke. Vinderen vinder en fredning til næste parceremoni. Hold da op. Det er noget af en mission. Oh my god. Hvorfor skal han også være så skændende vanvittig, ham der Wolfgang? Goddag. Jeg hedder Wolfgang. Oh my god. Wolfgang, du skal lige ned og snakke. Jeg åbner døren. Og her der har vi så det der åbner. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke få mig selv til det. Hej. Hvad nu, hvis du der sætter livet på spil? Jamen, jeg vil ofre. Det er bare så irriterende. Altså. Du er ikke færdig, Vester. Jeg ved godt, hvad dig og Karoline er gang i. På 10 kvadratmeter med 7 andre mennesker. Det er godt, du har forstået det. Ham der Wolfgang, jeg tror ikke lige, han er min type af sådan en danpar med. Han er meget kikset. Han kunne ikke engang åbne døren, altså. Hvad? Var du ude at snakke med Wolfgang her i eftermiddags? Jeg var bare ude at snakke med ham. Altså, der er ikke noget i det. Jeg havde bare lige noget, jeg skulle tale med ham om. Går du bag min ryg? Skal du danne par med Wolfgang? Nej, sådan er det altså ikke. Du bliver simpelthen nødt til at stole på mig. Der er ikke noget som helst mellem mig og Wolfgang. Jeg skulle bare tale med ham. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Du bliver virkelig nødt til at kraftet med altid. Man kan sgu ikke engang hente sig en ny øl, uden at jeg sidder en kniv i ryggen på en. Ved du hvad? Nu passer du på. I morgen, der kommer du til at æde dine ord. Jeg lover dig for. Jeg ved ikke, hvad du gør, hvad jeg gør ved dig. Nu vil jeg finde mig en øl. Og så skal vi se, om du kan holde lallerne fra køkkenskufferne i mellemtiden. Stille.
følg med i næste afsnit for at finde ud af, hvem der har haft den største indflydelse på Wolfgangs valg.